navn er Linda Kildentoft, og jeg er 22 år gammel. Til hverdag studerer jeg biokemi på Københavns Universitet og bor på Nørrebro i København. I min fritid kan jeg godt lide at være kreativ i form af at tegne og male og bage smukke kager. Jeg træner desuden et par gange om ugen og har en sundhedsblog, som inspirerer folk til en sundere livsstil. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg elsker at hjælpe andre mennesker. Jeg er altid klar, hvis andre mennesker har brug for mig. Jeg kan godt lide at udfordre mig selv hver dag, både fysisk og psykisk. Og så passer jeg på mig selv og min krop. Mine stærkeste sider er, at jeg altid kan se det positive i alle ting. Jeg oplever tit, at folk har det godt i mit selskab, og så er jeg en pige med meget viljestyrke og empati. Den kvinde, som jeg synes bør repræsentere Danmark til Miss World 2015 i Kina, skal være en kvinde med benene solidt plantet på jorden, og hun skal forstå de danske værdier og være det bedst mulige ansigt udadtil. Så derfor vil det være mig en ære at vinde Miss Danmark og repræsentere Danmark til Miss World 2015.